Har du nogensinde fordybet dig i den midtervestjyske natur? Mange tænker, at det jo kun er kulturlandskaber og landbrugsjord. Kornmarker, så langt øjet rækker. Men det er så meget mere, både sommer og vinter. Hvis du giver dig selv lov og ro til bare at sanse, snuse og se, hvad der er omkring dig i den smukke midt- og vestjyske natur, så oplever du måske noget, du aldrig har oplevet før. Noget, du aldrig troede, du skulle opleve i den midt- og vestjyske natur, som mange af os elsker så højt.
Thank you.
Kanal Vest dykker ned i den midt- og vestjyske natur. For der er så meget natur derude, som vi alle kan nyde, værdsætte og elske.